Jeg vil fortælle om USA's rolle i kampen om Arktis. Selvfølgelig siger man jo, the ice is melting on the poles. Drivhuseffekten har haft en hård påvirkning for Arktis. Man kan også både se og måle den globale opvarmning på Arktis. Siden 1980 er Arktis blevet opvarmet mere end dobbelt så meget som resten af kloden. Havisene bliver mindre, og permafrosten begynder at tørre op, hvilket fører til, at jord og hav bliver varmere og varmere. Det her det er så, hvorfor USA de er så interesserede. For det første så har vi 5 lande, som der kæmper om rettighederne til Arktis. Det er primært Danmark, Norge, USA, Canada og Rusland. Først og fremmest så er USA den kæmpe klump her, der ligger sådan lige her, ikke? Og de har adgang til Arktis gennem Alaska, og derfor mener de, at de har ret til Arktis via Nordøstpassagen frem for den sydlige. Hvis det bliver muligt, åbner det en kæmpe handelsmulighed for nogle af verdens vigtigste handelscentraler, nemlig blandt andet USA, Japan og andre østasiatiske handelsbyer. Hvis man har taget den sydlige rute før, er den der også kun nogle få store containerskib, der kan komme igennem Suezkanalen. Selvfølgelig er olie- og naturgasudledning også kæmpestort fokus her på Arktis, fordi det er sådan det primært Donald Trump vil bruge efter. Derudover er der interesse i at finde uran og andre sjældne metaller, som bruges i produktion af mobiler, computere, vindturbiner osv. Udover dette er turisme også en faktor, da krydstogtskibe forsøger at give deres passagerer den største naturoplevelse. Der er dog risiko for, at Arktis bliver det nye arnested på grund af alle de involverede store magter, som der nu er. Der vil altid være tvivl om magterne kan overholde de opsatte regler. Derfor samlede de involverede magter, Danmark, Norge, USA, Canada og Rusland igen, de samlede sig på Vestgrønland, hvor de skulle underskrive Ilulissat-erklæringen i 2008, maj måned. Obama han har en liberalistisk tankegang til Arktis og vil løse det med samarbejde, hvor Trump er mere neorealistisk og bare vil gøre krav på Arktis og vil begynde at lave olieboring i Arktis, hvis han bliver valgt. Liberalisme er en teoriretning inden for international politik. Liberalisme sammenlignes med gymnasiet. Du er tvunget til at blive der, men der er mange muligheder. Du kan blive en, der mobber, eller du kan blive en elitestudent. Du kan skabe fred, eller du kan skabe konflikt. Det er, hvad du selv gør det til. I modsætning til realismen antager liberalismen, at internationale relationer kan indeholde samarbejde frem for konflikt. Ifølge liberalisme er staten selvfølgelig også en af de vigtigste aktører, men også kirken, forretninger som Apple og selvfølgelig også EU. Liberalister tror på, at der er mange muligheder for samarbejde, men det betyder ikke, at man altid gør det. Man vil som liberalist altid undersøge alle muligheder, før man går i krig. Der vil 99% af tiden altid være en anden løsning. Den fælles politik er derfor for liberalister at samarbejde for det fælles gode, altså interdependens, hvilket betyder gensidig afhængighed. USA har nemlig tænkt sig at løse de forskellige problematikker omkring Arktis gennem multilaterale organisationer, forhandlinger og aftaler med de øvrige arktiske lande. USA mener for eksempel, at det er det arktiske råd og FN, som skal stå for forhandlingerne og eventuelle problematikker. Neorealisme. Realismen er udtrykt i mange varianter. Den klassiske realisme ser på statens politik som det centrale, mens neorealismen ser på magtspillet mellem staterne i det internationale system. En neorealist vil derfor mene, at man skal pleje sine egne interesser og undgå supranationale organisationer, som kan svække deres magt som en unipolaritet i stat. Fokuset for neorealister er, hvordan man kan beholde magt i nutiden og i fremtiden. I det Trump gerne vil make America great again, og da Trump er kendt som en verdenskendt forretningsmand, kunne det tænkes, at Trump vil fokusere på magtspillet mellem de forskellige parter. I den sammenhæng er Trump udtalt, at han vil opruste i Arktis, men da han er neorealist, er det ikke til at vide, om han indstiller militær for offensiv, altså at indsætte militær for at virke magtfuld eller truende, eller om han vil indsætte militær på grund af den defensive metode, hvilket vil sige, at han indsætter militær for at forsvare eller beskytte sig selv. Men Trump er ikke realist, hvis han kommer til magten, vil han højst sandsynligt ikke melde sig ud af FN.